hebben faktisk een vrede eftermiddag gehad. Ja, een paar treinbars, waar jeg sad sammen med en god kollega Søren Lyk. Og mindes vores tid på Midtfyns Gymnasium, hvor de havde sådan en årlig skolefest. Og så kom vi til at tænke på, at det var der noget, vi skulle lave også. Altså det er hele skolen er i gang, og der er musik og fest og glade mennesker overalt i huset. Det synes jeg er herligt. Der ligger rigtig, rigtig meget arbejde, men der er også rigtig, rigtig mange involverede. Både lærer og mammutteam og mammutklasse og så sekretærer og en helt masse andre mennesker involveret i det. Så der er mange skuldre til at løfte det. Halvanden uges arbejde, måske 2 uger næsten sammenlagt. Jeg synes, mammut er rigtig vigtigt, fordi det er en del af Munkestam historie, at vi har den her kæmpe store mammutfest. Og alle i Kolding ved, hvad mammutfesten er, så jeg synes, det er rigtig vigtigt. Unik er jo et stort ord, men det er jo helt klart, at når man i Kolding spørger, hvad er Munkensdam Gymnasium kendt for, så vil man som lærer selvfølgelig gerne have, at svaret var det høje faglige niveau, men svaret er jo mammutfesten. Ja, så jeg vil sige, at borddækningen, som vi har den på Munkensdam Gymnasium, med konkurrence om, hvem der klarer sig bedst osv., det er helt klart noget, som gør vores skolefest til en unik fest. Det er jo ikke ret mange andre skoler, der har den tradition. Det synlige resultat af festen, ikke? Og det er det, der ligesom sætter den i gang. Jeg tror, der er mange forældre, der synes, det er rigtig interessant og spændende at gå rundt ind i festen, og rigtig begynder, og maden kommer ind og ser borddækningen. Ved Mammut, der tror jeg nok, jeg glæder mig allermest til bare at kunne have en fest. Årets fest simpelthen. Festen og alkohol og sådan, ja. Er det sjovt? Atmosfæren den aften, den er helt fantastisk. Og se alle tredjegærende bare sprudle og glæde, og det er jo en stor fest, en lækker fest. Fest i alle blokke, det bliver super fedt. Lækker mad. Lene Hauge kommer sikkert også til at tage strålen ud. Det bliver spændende. Ja, det er rockfløjen, det tror jeg. Jeg tror, det er det, der sker, altså. Vi kan se frem til en kæmpe stor fest med mange flotte mennesker og god stemning, fordi Munkestam er et dejligt sted, hvor folk er glade og søde. Det bedste det er at se Maria Katrine fuld. Jeg har ikke brugt noget tid på forberedelserne overhovedet. Det er papirerne sørger. Så god mammut.